Men det her Roskilde, ikke også? Vi prøver at drippe lidt, så vi kan med en fotobil herinde, og det er ikke, der er fucking... Der er tørt, jo! Ja, vi prøver! Og nu vil BS prøve at drifte. Ja, kom! Jeg synes, der er blevet mere glat siden sidst, da. Ah! Vi skal også noget musik, så kører vi igen nu. Kom så. Kom. Skal jeg med? Nå, vi tager den her. Nu tager vi den ind fra bilen her. Velkommen i min superdrifter. En Mazda 323C fra 96. Vi kalder den Bad, og den skal skrottes om 2 måneder. Det bliver jeg ked af. Det er en god bil. Nu løber jeg mig at køre mig mange steder, kørt mig ind i mange ting. Leget i meget sne. Nu er der ikke noget sne, så altså, der er jo i kanten, men vejen er fucking tør, men vi prøver da lige at give den et gas rundt i svinget. Hvis vi rammer noget, så undskyld far. Hvis vi ikke rammer noget, så vi bliver stadig sur. Se, det er sådan, man drifter i Roskilde i en forhjulstrukket bil. Ej! Der kommer bare dæk og lort, man. Ej. Skal vi prøve igen? Skal vi prøve igen? Ja, nu prøver vi igen. Og prøver vi det bare igen. Motherfucker. Ej, jeg ramte kantsten med min dyre vinterfølge. Åh, der duft.